Halløj, Svik her, og velkommen til Euro Truck Simulator, hvor vi bare lige kigger på min awesome, fede, voldsomme Volvo. Vild Volvo, voldsom Volvo. Yes, den er mega fed. Og venner, siden sidst, der har jeg været ude at køre en lille bit smule. Hvis I lægger mærke til det, er jeg nu niveau 14. Nemlig, jeg har kørt to lange ture. Jeg kom til at køre helt ned i noget, der hedder Slovakiet. Jeg ved ikke, har vi landkort? Vi kan lige se på landkortet her. Jeg kørte en tur. Vi kørte jo en tur ned til Kiel. Det kan I se der. Og så kom jeg til at... Skal vi lige se, hvordan... Sådan der. Så kom jeg til at tage en tur fra Kiel og hele vejen hernede til Košice, ned i Slovakiet. Og det var lidt rip, fordi så måtte jeg køre tilbage igen. 2500 km var den tur frem og tilbage på. Men det gav rigtig mange XP. Jeg synes ikke, jeg tjener flere penge ved at have min egen lastvogn, men jeg tror måske nok, at jeg får nogle flere XP ud af det. Hvis I ved noget om det, så må I selvfølgelig som altid gerne skrive en kommentar. Fordi at jeg er stadigvæk forholdsvis ny i spillet, selvom jeg har lige tjekket. Jeg har faktisk spillet 17 timer i det her spil nu. Og det er alligevel også, det er da også lige et par minutter i hvert fald. Men jeg er slet ikke færdig, jeg er helt vild med det, jeg synes det er mega sjovt. Og jeg kan virkelig godt lige bare sidde chill og køre, selvom det faktisk kræver en vis, rimelig meget koncentration, hvis man skal køre ikke smadre alt for meget ind. Jeg har smadret en lille smule ind, så den er lidt, beskadet, men... det er der ikke så meget at gøre ved, men lad os bare lige se, for jeg er i København, og jeg tænkte lidt, at vi i dag skulle køre til Odense. Det har vi gjort før, men vi skal køre til Odense uden læs på. Og så kunne jeg godt tænke mig at se, hvor hurtigt vi kunne gøre det. Ja, det var her, jeg satte... Det var så åndssvagt, så jeg ved hvad. Da jeg kørte ned til det der by i Slovakiet, der var kørt jeg ned med læs mandler, ikke? Og så tilbage igen, det var også med mandler. Det havde nok været noget nemmere bare at køre fra Kiel til København med mandlerne, i stedet for at køre ned og vende, og så få et nyt læs, og så tilbage igen. Jeg håber, de har gjort et eller andet ved de mandler, fordi ellers så føler jeg mig lidt til grin. Men det var rimelig mange penge. Det var omkring 500.000 tjente jeg på de der ture der. Det er jo egentlig ikke så tosset, men I kan også se, at jeg er sådan rimelig træt. Så det allerførste, vi gør, det er, at vi lige kører hen et sted. Den er altså sådan rimelig hissig, når det er, at den ikke har noget på. Jeg er også rigtig glad for, at jeg valgte den her lastbil. Ikke at det kunne jeg sikkert også have været, hvis det havde været en anden lastbil. Men den er altså rimelig nice, den her. Den kan altså virkelig køre op af bakker med noget og sådan noget der. Der er ikke noget med, at den mangler power. Det synes jeg ikke. Den har kun lige tabt et enkelt kilometer i timen på vej op af nogle stejle bakker. Og jeg har kørt i bjerge med den, så det er ikke fordi, jeg ikke har kørt i stejle bakker. Det har jeg i hvert fald rimelig meget stejle bakker, faktisk. Så jeg er super, super tilfreds med... Jeg skal lige se en gang, ikke her, vi skal ind, det tror jeg, det er. Vi skal ind og sove, det kan vi vist hernede. Vi skal lige se en gang. Kunne vi have sovet herinde? Vi kunne have sovet så meget derinde, det var derinde, vi skulle sove. Okay, nu er det lidt fede ved, at vi ikke har noget bagpå. Det er, at vi kan lige dreje skarpt her. Lyden er altså bare vildt fed, den her. Og jeg opgraderede jo dækkene, da det var, at vi købte lastvognen og satte alle de der opgraderinger på. Så de er også lidt mere støjsvage, så man hører ikke rigtig dækkene. Nu kan vi køre herind, og så kan vi sove. Og det kan jeg godt lide. Det er meget nice. Så sover vi lige en gang, og så kører vi til Odense. Okay. Sådan der. Det går heldigvis hurtigt i spillet med at sove. Sådan der. Nemlig. Vi tænder lige lyset igen. Jeg fandt øvrigt også ud af... Jeg har også fundet ud af noget mere. Fordi jeg lærer stille og roligt. Der er faktisk én ting. Én ting, jeg har glemt at tjekke. Jeg har nemlig printet ud. Jeg skal lige se en gang, hvor har vi henne. Kan jeg se noget? Kan du se noget, Svik? Det er map. Okay. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad der er for en knap, jeg leder efter, og så er jeg tilbage. Okay, jeg er tilbage igen. Det var N-knap, jeg ledte efter. Det skulle være sådan en R-horn. Jeg er så sikker på, at jeg købte nogle horn til at sætte på den her lastbil. Men jeg kan godt nok ikke lige få øje på dem nu. Jeg synes, det kan godt være, at jeg kom til at sætte lamper på i stedet for. Det var lidt... Vi har kun det her skrødhorn her. Det duer ikke til noget som helst. Nå, men jeg tænker, nu giver vi en gas, og så kører vi til Odense. Uden at tage noget som helst med, bare køre afsted. Og så ser vi lige, hvor hurtigt den her lastbil kan komme afsted. Og så gør vi også lige det, at så er vi lidt ligeglade med, om vi skulle få en fartbøde. Så vi kører alt, hvad vi overhovedet kan.
Ikke lige ind i byen, fordi der kunne komme en eller anden på cykel, og vi skal ikke køre nogen ned, fordi sådan er vi heller ikke. Men vi kører måske lidt for stærkt der, Svik. Sådan der, vi sætter farten en lille smule ned, sådan der. Men nu kører vi en tur mod Odense, og jeg kender heldigvis vejen, jeg behøver ikke at putte den. Vi kan faktisk godt lige gøre sådan der. Vi kan godt fjerne den der, den behøver jeg. Den behøver jeg umiddelbart ikke at have. Okay, det er ret dyrt at køre for stærkt. Det kostede 4.000, det der. Nej. Rip mine penge. Nej. Okay, og vi skal ikke køre ind i noget. Det koster også rimelig mange penge. Men jeg kørte faktisk den der lange tur der. Der kørte sådan generelt sådan rimelig meget lidt for stærkt. Og jeg fik én fartbøde. Så jeg på motorvejen, der tror jeg ikke... Altså, der er det ikke så tit, man får fartbøde. Man kan godt få fartbøder. Så vi får sikkert nogle flere, men det var de første 4.000, det der. Så lad os bare... Nu skal vi ikke lave det samme stunt igen, vel, Svik? Sådan der, nu kommer vi ned til motorvejskrydset lige om lidt. Vi skal vist lige til højre hernede. Vi blinker. Blinke, fordi vi er sådan nogle lovlydige nogen. Men den er altså monster hurtigt op i fart. Det er helt sikkert, altså personbilerne, de kan ikke accelerere lige så hurtigt. Men det er også sådan, det passer faktisk lidt med virkeligheden, fordi sådan en lastvogn her, uden anhænger på, de er altså sindssygt hurtige. Der bliver også kørt ræs med dem her, sådan i det virkelige liv, hvor det er bare forvognen der. Og det er altså, det er ikke for sart sjæl. De kan virkelig køre stærkt, fordi de har så sindssygt mange hestekræfter, og de har det, der hedder moment. Det er også rimelig vildt, så de kommer altså virkelig ud af starthullerne. Jeg er lidt spændt på at se, hvad topfarten er, når vi ikke har nogen trailer på. Det er jeg rimelig spændt på at se. Det finder vi ud af nede på motorvejen, for der giver vi en gas. Der får en alt, hvad når ud kan trække. Så må vi se, hvad det er. Jeg håber, at det er lidt mere, end det, jeg frygter, det er. Fordi der var en, der på et tidspunkt, jo, det tror jeg har nævnt i en af de andre videoer, spurgte, hvornår jeg kører lige så stærkt som bilerne. Det kunne jeg godt tænke mig, hvis vi kunne nu her i dag. Men jeg er lidt bange for, at vi måske ikke helt kan. Det finder vi ud af nu her. Fordi nu har jeg bare pedalen. Pedal to the metal, som man siger, fuld knald på Chokohammer-drengen, og så er det bare derudad. Nu kører vi mod Køge-Bugte-flætningen der, og den får alt, hvad Norge kan trække, og vi kører 78 km i timen, eller hvad? Okay, det er lidt skrald, det her spil. Har vi... Nå, nej, der står ikke 78 km i timen. Og det kan være, jeg lige skulle... Og skal lige holde øje med, hvor vi kører hen også. Der er sådan, det er noget med graderne. Jeg skal lige se, om vi skal dreje her, inden vi kører forkert, fordi det vil være lidt rib. Ja, for den er sådan lidt rødby. Altså, Odense lige ud. Yes, baby. Hvor kan vi se? Nå, vi kører her. Vi kører. Jeg kan se på, hvis jeg nu bare kigger på det almindelige speedometer, så kunne du se det. Prøv at se. Vi kører kun 90 km i timen. Den her kan simpelthen ikke køre mere end 90 km i timen. Hvad sker der for det? Vi skal lige have tændt for noget af det her lys, fordi jeg har så meget dejligt lys på den her lastvogn, så det er helt vildt. Det skal vi næsten også lige prøve at kigge på. Jeg trykker lige på F4 her, fordi vi har tagbelysning. Det skal vi lige have med på også, sådan der. Nu har vi altså bare virkelig blus på. Så tænder vi rotorblinket. Og F, så sætter vi lys på her. Sådan der. Nu skal I bare se. Vi tager lige at stoppe op, fordi det der, hvis jeg kører, så går det helt galt. Det ser meget godt ud. Hva? Prøv lige at se en gang. Det er altså bare, der er bare blus på. Og det er virkelig, virkelig lækkert, når det er, at man... Når man kører på den her måde her. Sådan der. Med lys på. Man kan virkelig se alting. Det er mega nice at have de her ekstra lygter på der, fordi så er vejene... der er politiet. Skal vi se, om vi kan køre en kap med politiet? Vi blinker lige til dig. Ja, nu blinder vi dig. Du kan ikke se noget. Du kan bare se den hvide mur, der kommer blæsen op bag ved dig. Ja. Vi kører en kap med politiet! Yes! Okay, jeg tror desværre, at politiet vinder rimelig meget, fordi vi kan ikke... Okay. Det kan godt være, at vi ikke lige her måske lige skal blæse igennem med fuld knald på. Fordi det kunne godt være, at han... Nederen. Endnu en fartbøde, Svik. Dem er du god til at få. Kan vi nå ind? Jeg synes, det tager for lang tid for mig at... Sådan der.
1700 kroner! Ej, altså vi skulle have haft en læs med her, så vi kunne få nogle penge ud af det. Sådan der. Men nu må vi se en gang. Vi kører fuldt knald på. Prøv at se, hvor hurtigt vi kommer op. Politibilen, vi kan næsten indhente politibilen. Fordi den kører bare ved, men så kører den ikke længere. Altså, hvis der er nogen af jer, der ved, om man kan få dem til at køre hurtigere, sådan lovligt i spillet-agtigt, så må jeg gerne sige til. Men i virkelighedens verden, så er det faktisk ikke så mærkeligt, at vi ikke kan køre hurtigere end de 90 km i timen. Fordi mange lastvogne, de har sådan en begrænser på, sådan, så de ikke kan køre alt for stærkt. Og det er simpelthen, fordi ellers, de må ikke køre. Altså, når man må det sted i Europa, jeg har set, man må køre hurtigst i lastvogn, det er 90 km. Det må man ned i Slovakiet, og nogle steder i Frankrig i hvert fald, indtil videre er det, jeg har set. Ellers er 80 i timen er jo det højeste, man må køre en lastbil, og så er det egentlig lidt lige meget, om den så kan køre 150. Men det kunne have været lidt sjovt, hvis man faktisk, hvis jeg nu faktisk kunne være kørt forbi den der politibil, nu indhenter vi, får garanteret en fartbøde mere. Vi indhenter politibilen! Yes, det er det, vi gør. Sådan der. Kom så, lille panserbasse. Sådan der. Vi skal forbi den, der kører derhen. Ah, nu stikker han af. Ah. Nederen, jeg vil virkelig gerne have indhentet ham der betjente massen der, eller hvem det nu er, der sidder inde bag rattet. Det kunne være mega fedt. Apropos politi, ikke også, hvis i sidste video, i sidste uge, hvor det var, vi kørte til Kiel i den her lastbil her, Hvis I har set den der video, har I så set den der lille, jeg ved ikke, om jeg vil kalde det for en lille fejl, men da jeg kryger over grænsen til Tyskland, så kan I se, at så bliver jeg overhalet af en dansk politibil i Tyskland. Der er de altså ikke noget at lave. De kører normalt ikke rundt i Tyskland. De må kun køre i Danmark. De har ingenting at lave. Jeg tror ikke på, at de må køre til grænsen og handle i en politibil. Det tror jeg ikke på. Men det var lidt sjovt, og jeg glemte at sige det i videoen, om I havde lagt mærke til det. Men man kan tydeligt se det i videoen, lige der, hvor det er, vi kører over grænsen. Det er forholdsvis hurtigt i der, hvor det er, at vi havde fast forward på. Der går ikke så lang tid, så kører vi over grænsen, og så kommer der lige en politibil. Og jeg tænkte, okay, en lille bug i spillet, tror jeg. Så... Men den er virkelig, virkelig fed at køre i den her. Det må jeg bare sige. Jeg har ikke, altså, vi skal prøve at have et tungt læs og se, hvordan den klarer det med de her 700 hestekræfter, den har. Men jeg tænker, at nu kører jeg lige det sidste stykke til Odense og finder min garage, og så ses vi der lige om et øjeblik. Og vi er fremme i garagen. Yes! Jeg kunne faktisk godt nogenlunde finde den uden de store problemer. Det er virkelig ikke den fedeste garage. Men vi kører lige lastbilen ind, for jeg tænkte, det sidste vi gør i den her video her, det er, at vi skal lige se, fordi jeg er blevet level 14, så skal vi altså lige se, om der lige er nogle opgraderinger, som det kunne være nice at have. Sådan der. Og så trykker vi escape, og så kigger vi. Jeg tror, vi kan klikke på den her. Volvo. Okay. Seriøst, skal vi hen til et indstille GPS til værkstedet. Okay, skal vi køre for at komme til det? Det kan godt være, at vi ikke bare lige kan... Det troede jeg faktisk, vi kunne. Jeg troede faktisk, vi kunne opgradere vores egen. Det kan vi ikke. Nej, vi skal ikke slå motoren. Okay. Der er 6 km. Det går nok, venner. Så får I også lige lov til at se lidt derude. Så her by night. Yes. Men det er sådan, at det også... Det er meget fedt. Nu prøver jeg... Det har jeg aldrig prøvet før, det her. Jeg har ikke prøvet at købe en lastbil, og så skulle op ekstra opgraderinger, fordi det kan man jo efterhånden, som man får kommer op i level, så er der flere ting, man kan opgradere til. Det er rimelig nice. Okay, jeg skal måske ikke, fordi jeg tør ikke tænke på den her bøde. Okay, det var nok ret lille bil der. Det kan godt være, at vi ikke behøver at køre med langt lys. Vi kører lidt stærkt, svik. Og lidt over for lidt gult. Man må ikke køre over for gult, svik. Man må ikke. Man skal stoppe. Det hedder så godt, når krydset skal være ryddet ved gul, det vil sige, inden det bliver rødt. Man må faktisk godt køre over for gul, hvis det er sådan, så man kan nå at komme igennem krydset, inden det bliver rødt. Men mange gange, så er det sådan lige til øllet. Så det er faktisk ikke så godt. Det er faktisk ikke noget, man skal gøre. Er det her, vi skal hen? Vi kan godt køre 50, hvor der er 50, svik. 1 km tilbage til værkstedet. Jeg synes bare, vi kører rundt og rundt. Mm-hmm. Jeg tager GPS'en frem og dernede igen, fordi her er jeg ikke helt sikker på, hvor vi skal hen. Altså lige før jeg føler, okay, der selvfølgelig er der rødt lys der. Okay, det er så ikke mere. Fedt.
Så jeg er lidt spændt på at se, om vi... Så skal vi herhen, og så skal vi herhen. Okay. Vi prøver at se, om vi kan... Så må vi lige se, om vi kan opgradere her. Så skal vi se. Det må være værkstedet, det må være den der svenske nøgle der. Okay, så gør vi det. Så kører vi derhen til dig, lille svenske nøgle. Og så... Okay, der står nogen derhenne. Er der seriøst nogen på arbejde på det her tidspunkt her? Sådan der. Okay. Vi lige holder... Sådan der. Opgradere. Og det jeg i hvert fald godt lige kunne tænke mig at se, det er, har vi fået... Vi har ikke fået noget nyt kabinen. Okay, hvad har vi... Har vi fået noget andet? Jeg skal lige se den der. Den er faktisk... Okay, der er ikke andet. Der er ikke andet end den der, vi kan have hængende der. Okay. Globetrotter. Det har vi ligesom været igennem det her. Det var den, der bedst kunne betale sig for os. Motoren. 16 kommer der en ny. Den er jeg lidt spændt på at se. Men hvad, hvis vi gør det her? Ah. Nej, det skal vi ikke. Vi skal så meget beholde den her gearkasse. Okay, så der var ikke noget der. Jo, så er der måske ikke så meget, vi kan i virkeligheden. Vi kan måske slet ikke opgradere noget. Og vi skal lige have kigget på den her op. Det var vi lige enige om, ikke også? Den der. Den skal så meget være et horn. Yes. Sådan der. Og sådan der. Yes. Kom der et horn på der? Skal vi lige være sikre? Yes. Nu sidder der nogle horn der. Så kan vi sige bot. Men ja. Okay. Der var ikke det helt vilde. Der kan godt være, der er nogle ting. Det er der sikkert nok. Men nu skal vi bare prøve. Det her er jeg altså virkelig glæder mig til. Nu skal vi bare lige prøve. En for at starte. Og så skal vi prøve. Sådan! Så har vi fået horn. Yes! Bot, bot! Det er altså lidt bedre end det her fæsende her. Det er jo ikke noget horn. Jeg ved ikke, om jeg skal skifte alle de der lamper på taget ud med sådan nogle trykluftshorn, fordi så kan der i hvert fald væk selv den mest sløve bandit, som spærer vejen for mig. Og det gør folk tit. De spærer vejen for mig. Det er mega nederen. Men venner, jeg tænker, at det er simpelthen alt, hvad I får for den 25. Okay. Hvor har jeg ikke noget lys på? Sådan der. Okay. Nu har vi fået slukket for det der igen, kan jeg godt se. Det skal vi skal lige... ekstra lys. Sådan der. Så kører den. Nu kører den. Åh, det lyder godt udefra, hva'? Det lyder virkelig godt udefra. Men venner, jeg tænker, at det er det, vi får for den her omgang her. Vi kunne desværre ikke køre vanvittigt hurtigt, for den kan kun køre 90. Men vi fik alligevel lige opgraderet med nogle trykluftshorn her. Og næste gang, så tænker jeg, at vi skal tage en... Jeg kunne virkelig godt tænke mig at komme en tur til Italien. Så jeg kunne godt tænke mig at se, om jeg kan få en tur, der går her fra Odense af. Eller i hvert fald fra København måske. Og så ned til Italien, for så får vi virkelig set mange lande. Og så skal vi også over Alperne, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig. Så indtil da, så vil jeg bare sige tak, fordi du har kigget med. Smadr like-knappen, hvis du gerne vil se mere Euro Truck Simulator, Scandinavian Pack og resten af Europa. Og ellers pas rigtig godt på dig selv. Ha' en fed dag, og så ses vi. Hej, hej!